Forvaltningsretten stiller krav til myndighederne, når de behandler borgernes sager og anliggender. Kravene skal sikre både borgernes retssikkerhed, men de skal også sikre, at forvaltningens afgørelser er gennemskuelige eller gennemsigtige, altså at borgerne kan forstå baggrunden eller grundlaget for afgørelserne. Nogle af de vigtigste forvaltningsretlige sagsbehandlingsregler er officialprincippet, det som man også kalder myndighedernes undersøgelsespligt, det er vejledningspligten, partshøringspligten, begrundelsespligten, pligten til at give klagevejledning, og så er det reglerne om inhabilitet. Dem vil jeg fortælle jer noget om i den her video. Lad os se først på officialprincippet. Officialprincippet er ikke et princip, der står i nogen lov, men det er et princip, der er udviklet af Folketingets ombudsmand og af domstolene, og som gælder alle steder i den offentlige forvaltning, ligesom de andre forvaltningsretlige krav. Det betyder, at det er myndighedernes pligt at sikre, at en sag er tilstrækkeligt oplyst til, at det er forsvarligt at træffe en afgørelse. Myndighederne skal altså sikre, at de ved nok om de faktiske omstændigheder til, at de kan træffe en afgørelse. De andre forvaltningsretlige sagsbehandlingsregler, de fremgår forvaltningsloven. Lad os se lidt på forvaltningsloven. Den gældende forvaltningslov er den, som er sammenskrevet i en lovbekendtgørelse nummer 433 af 22.4.2014. Bekendtgørelse af forvaltningsloven. Her kan vi i paragraf 1 se, at loven gælder for den offentlige forvaltning. Den gælder altså ikke for private. Den gælder dog for sådan nogle semi-offentlige institutioner, foreninger, fonde med videre, der er oprettet ved lov eller i henhold til lov, eller som er oprettet på et privatretligt grundlag, men udøver en offentlig virksomhed af mere omfattende karakter og undergivet intensiv offentlig regulering. Det kunne for eksempel være en privatskole. I paragraf 2 kan vi se, at loven gælder for behandlingen af sager, hvor i der er eller vil blive truffet en afgørelse af en forvaltningsmyndighed. Hvis man er i tvivl om den beslutning, man har med at gøre, om det er en afgørelse, så må man søge hjælp i vejledningen til forvaltningsloven, eller i lærebøger, eller i ombudsmandsudtalelser eller domme. Det, der kendetegner en afgørelse, er, at den er med til at fastsætte, hvad der er gældende ret, eller hvad der skal være gældende ret i et konkret tilfælde. Så springer vi til myndighedernes vejledningspligt. Myndighedernes vejledningspligt fremgår af forvaltningslovens paragraf 7, der siger, at en forvaltningsmyndighed skal i fornøden omfang yde vejledning og bistand til personer, der retter henvendelse om spørgsmål inden for myndighedens sagsområde. Man er altså som offentlig ansat pligtig til at vejlede borgerne, når de henvender sig inden for det, man har med at gøre. Men hvis de henvender sig om noget, man ikke har med at gøre, altså der ligger uden for ens sagsområde, så skal man henvise til den rette offentlige myndighed. Det fremgår af stykke 2, der siger, modtager en forvaltningsmyndighed en skriftlig henvendelse, som ikke vedrører den sagsområde, videresendes henvendelsen så vidt muligt til rette myndighed. Myndighedernes pligt til at partshøre borgeren fremgår af paragraf 19. Her står, kan en part ikke antages at være bekendt med, at myndigheden er i besiddelse af bestemte oplysninger om en sags faktiske grundlag eller eksterne faglige vurderinger, så må der ikke træffes en afgørelse, før myndigheden har gjort parten bekendt med oplysningerne eller vurderingerne og givet denne lejlighed til at fremkomme med en udtalelse. Det er oplysninger om en sags faktiske grundlag, altså faktiske forhold, som kræver partshøring. Hvis man kender nogle faktiske forhold, der har betydning for en sag, og man ikke er sikker på, at en af parterne i sagen har kendskab til de pågældende oplysninger, så skal man som myndighed partshøre den part i sagen. Paragraf 19 stykke 2 lister nogle undtagelser, hvor pligten til partshøring ikke gælder. Myndighedernes begrundelsespligt fremgår af paragraf 22. Her står, at en afgørelse skal, når den meddeles skriftligt, være ledsaget af en begrundelse,
medmindre afgørelsen fuldt ud giver den pågældende part medhold. I dag er stort set alle forvaltningsretlige afgørelser skriftlige. Og hvis man har fået en mundtlig afgørelse som borger, så kan man efter paragraf 23 forlange at få en skriftlig begrundelse for afgørelsen, medmindre at afgørelsen fuldt ud giver en medhold. Paragraf 24 siger noget om, hvad der skal stå i sådan en begrundelse. Der står i paragraf 24, at en begrundelse skal indeholde en henvisning til de retsregler i henhold til hvilken afgørelse man truffet. Man skal altså henvise til de rigtige love og paragrafer, når man træffer en afgørelse. Videre står der, i det omfang afgørelsen efter disse regler beror på et administrativt skøn, så skal begrundelsen tillige angive de hovedhensyn, der har været bestemmende for skønsudøvelsen. Det betyder, at når man har at gøre med en skønsmæssig afgørelse, altså en afgørelse, hvor man har afvejet som myndighed forskellige interesser over for hinanden, så skal man i sin afgørelse skrive, hvilke interesser det er, man har lagt vægt på, altså hvad der har vejet tungest. I stykke 2 står der, at begrundelsen endvidere om fornøden skal indeholde en kort redegørelse for de oplysninger vedrørende sagens faktiske omstændigheder, som er tillagt væsentlig betydning for afgørelsen. Det skal altså fremgå for borgeren, hvad det er, der er lagt vægt på i en afgørelse. Paragraf 25 indeholder myndighedernes pligt til at give klagevejledning. Her står, at afgørelser, som kan påklages til en anden forvaltningsmyndighed, skal, når de meddeles skriftligt, være ledsaget af en vejledning om klageadgang med angivelse af klageinstans, oplysning om fremgangsmåden ved indgivelse af klage og herunder om en eventuel tidsfrist. Det vil sige, hvis der gælder en frist for at klage, så skal det stå i den afgørelse, som borgeren modtager. Det gælder dog ikke, hvis afgørelsen fuldt ud giver den pågældende part medhold. Tilsvarende står der i paragraf 26, at afgørelser, der kun kan indbringes for domstolene under iagttagelse af en lovbestemt frist for sagens anlæg, de skal være ledsaget af oplysning herom. Det vil sige, at hvis der er en frist for at lægge en sag an mod den myndighed, som har truffet den afgørelse, man er uenig i, ja, så skal den frist også stå i afgørelsen. Til sidst kommer vi til reglerne om inhabilitet. De står i forvaltningslovens kapitel 2. Her står i paragraf 3, at den, der virker inden for den offentlige forvaltning, er inhabil i forhold til en bestemt sag, hvis, og så listes der 5 situationer, som kan gøre, at man som offentlig ansat, at man som sagsbehandler, er inhabil i forhold til en bestemt sag. Der er en undtagelse i stykke 2, der siger, at inhabilitet foreligger ikke, hvis der som følge af interessens karakter eller styrke, sagens karakter eller den pågældendes funktioner i forbindelse med sagsbehandlingen ikke kan antages at være fare for, at afgørelsen i sagen vil kunne blive påvirket af uvedkommende hensyn. Det vil sige, at har man en helt perifær funktion i forhold til en sag, så er man ikke inhabil i den, selvom man skulle falde ind under et af de her 5 punkter, der kan begrunde inhabilitet. Hvis man er inhabil i forhold til en sag, står der i paragraf 3 stykke 3, at man ikke må træffe afgørelse eller deltage i afgørelsen eller i øvrigt medvirke ved behandlingen af den pågældende sag. Der er nogle få undtagelser, og de står i paragraf 4. Bestemmelsen i paragraf 3, altså bestemmelsen om inhabilitet, gælder ikke, hvis det vil være umuligt eller forbundet med væsentlige vanskeligheder eller betænkelighed at lade en anden træde i den pågældende sted under sagens behandling. I paragraf 6 står der, hvad man skal gøre, hvis man er i tvivl om, hvorvidt man er inhabil i forhold til en bestemt sag. Her står, at den, der er bekendt med, at der for den pågældende vedkommende foreligger forhold, som er nævnt i paragraf 3 stykke 1, altså dem, der kunne begrunde inhabilitet, skal snarest underrette sin foresatte inden for myndigheden herom. Man skal altså gå til sin chef.
medmindre det er åbenbart, at forholdet er uden betydning. I paragraf 6 stykke 2 står der, at spørgsmålet om, hvorvidt personen er inhabil, afgøres af den stykke 1 nævnte myndighed. Det er altså chefen, der træffer afgørelse herom. Og i stykke 3 står der, at man ikke selv må deltage i afgørelsen om, hvorvidt man er inhabil. Så det var de væsentligste forvaltningsretlige sagsbehandlingsregler, altså myndighedernes undersøgelsespligt, det der også kaldes officialprincippet, myndighedernes vejledningspligt, partshøringspligt, begrundelsespligt, pligten til at give klagevejledning, og så reglerne om inhabilitet.